Hej så. I dag det er den 23. september 2016 kl. 02:28, og velkommen tilbage. Det må være del 2 af videoen, hvis navn jeg ikke ved, hvad er endnu. Jeg efterlod jer med en kæmpemæssig cliffhanger, og det var ligesom i forhold til den her mikrofon, hvorfor jeg har fået den. Jeg har ikke nævnt den, men den har bare stået her, og den virker ikke. Det er noget værd lort. Altså, den virker meget godt, hvis man godt kan lide lort. Så det vil jeg godt lige nævne om, og det er jo i forlængelse af den video, som det her, det er jo virkelig bare én video, man bare delte op. Men det var noget af det, jeg tænkte på efter at have fået afslaget for litterær gestaltning. Det var ligesom, at det handlede også ligesom om at gøre mere ud af dem, jeg i forvejen har. Så ligesom jeg har en interesse i fodbold, så ligesom få et sæsonkort til Brøndby Stadion og komme lidt mere ud. Jeg går lige at gå ture, så får jeg en skridt til, og så kan jeg ligesom gøre det, gøre noget mere ud af det. Og så et af mine punkter, det var også ligesom i forhold til den her YouTube-kanal. Jeg gik rundt og tænkte på, at jeg er egentlig meget glad for at lave de her videoer, jeg er glad for at have min kanal. Hvordan kan jeg gøre de her videoer bedre? Men jeg glipper ikke i mine videoer, så det er ikke fordi, jeg kan ligesom, få fat på noget software, der er virkelig godt til at sidde og redigere i videoer og klippe i dem, fordi jeg kan ikke lide at klippe mine videoer. Så derfor var det sådan lidt, hvordan kan jeg så gøre det bedre? Altså jeg kan heller ikke, du ved, hyre en lydmand, som står ved siden af mig med sådan en stor mikrofon, og så ligesom står og optager mig mens. Så jeg kan ikke ansætte nogen, det har jeg heller ikke råd til, men ligesom, hvad kan jeg så gøre for at gøre de her videoer bedre, ikke? Så, men hvis jeg ikke kan have noget software og klippe mine videoer, og den måde, jeg taler på, og indholdet af mine videoer, har jeg heller ikke rigtig lyst til at lave om på. Det er jo ligesom bare, jeg taler om alting. Så der er ikke, altså det er jo bare, hvad der dukker op, ikke? Altså, så den eneste idé, jeg havde, det var ligesom at få en, måske noget mere equipment. Og så tænkte jeg, at der er rigtig mange, der bruger mine videoer som podcast, har jeg hørt, hvilket sårer mit hjerte dybt. Fordi jeg tror, at folk de ser med. Vi ses. I virkeligheden siger vi ikke, at vi ses, så det er bare, at vi hører sig ved for den, der ser videoerne. Så ej. Jamen, det har jeg, der var på et tidspunkt, hvor jeg gik rundt og var lidt forsmået over det, fordi jeg gik op, ikke troede, at folk faktisk ser videoerne. Men nu har jeg lært at acceptere det. Jeg synes også, det er cool nok. Hvad man har mest lyst til, at folk de ser en spiller ind på Instagram, eller folk de faktisk lytter til, hvad man har at sige. Altså. Og så lagde jeg mærke til, at der er rigtig mange af de YouTubere, som jeg selv godt kan lide og følger lidt med i. Markiplier, Jacksepticeye og PewDiePie er også begyndt at følge lidt med igen. Nogle af hans videoer er faktisk blevet ret gode her på det sidste. Det var det ikke rigtig før, men inden for de sidste 3 måneder er faktisk blevet okay. Men noget, jeg så lagde mærke til i alle de der videoer der, det var, at de havde sådan en awesome mikrofon. Og så tænkte jeg sådan, nej, det kunne jeg egentlig godt tænke mig. Jeg aldrig, det er sådan noget, man ser andre have. Og så tænker jeg, det kan jeg jo aldrig få, fordi hvorfor ikke? Og så tænker jeg, det kunne egentlig være meget godt at have sådan virkelig en awesome mikrofon, fordi der er rigtig mange, der bruger de her videoer som podcast, og bare sidder og lytter til, hvad jeg siger. Og så er det jo ret fikst, at lydkvaliteten af videoen er rigtig god, fordi så kan man bedre høre det. Og så det webkamera, jeg havde før, nu optager jeg på mit videokamera, der var lydkvaliteten ikke specielt god, så jeg tænkte, okay, så får jeg fat på en ny mikrofon, fordi så kan jeg jo ligesom være glad for det, nu hvor jeg får et afslag fra Gladiatorskolen, så ved jeg, at jeg i det næste halve år skal have det mindste lave nogle videoer, hvor jeg er rigtig spændt på at bruge den her awesome mikrofon, og der er ligesom noget, jeg kan forholde mig til. Det kan ligesom skabe måske en lille glæde ud i fremtiden, så det handler om ligesom at investere i noget, så når den store depression rammer mig til efteråret, og jeg tænker, fuck man, jeg er ikke kommet ind nogen steder, og jeg sidder stadigvæk her, jeg er ikke kommet nogen vejen, så vil jeg have et eller andet, jeg kunne klamre mig til. Og så fik jeg købt den her mikrofon. Igen sponsoreret af min far, han er simpelthen så gavmild, det er helt vildt, ikke? Jeg var sådan, men jeg sad ved også ligesom virkelig argumenteret for, at det er virkelig godt, fordi så kan jeg lave de her videoer. Men ja, og så der indtil videre, så den her mikrofon været en kæmpemæssig skuffelse, altså noget mindre værd end lort, altså. Men måske lidt hårdt sagt, men jeg havde virkelig nogle høje forventninger til den, og indtil videre har det ikke rigtig virket. Og det er også der, hvor jeg vil prøve at lave en video for sjov, hvor jeg ligesom sidder og prøver at slutte den til, og så ligesom prøver at
at optage med nogle forskellige afstande til bare sådan en 3 minutters lille humor-video for sjov, og så gik det op for mig, at jeg jo ikke fortalte, jeg har fået den jo, og hvorfor. Men nu er jeg i gang med at backtrack, nu er jeg i gang med at indhente det forsømte at fortælle jer, for jeg er up to date med nutiden i forhold til, at den er i min besiddelse, og den virker ikke særlig godt. Jeg har tænkt mig at eksperimentere lidt med den, prøve at proppe den op i, okay, nok om gider. What? Godt mærke, klokken er ved at blive sen, ikke? Klokken 2:30, mand. Så begynder mine tanker virkelig at blive mærkelige. Nej, dog ikke. Eller hvad? Ja. Jeg vil eksperimentere med afstanden til mikrofonen, for at ligesom finde ud af, ligesom, er lyden god, hvis jeg er 3 meter væk fra den, eller er der noget optimalt. Så det vil jeg sidde og eksperimentere med, men det kunne jeg jo så ikke, fordi jeg ikke har nævnt det. Men nu ved I det. Så hvis jeg filmer noget med mit webkamera, og den dukker op, og man kan se den, så er det fordi, den er der. Og nu, det kan være, at I bliver underligt bevidste om lyden. Så ser jeg, nej, det er den der mikrofon, den lorte mikrofon, ikke? Og så lige pludselig tænker man, nu er lyden dårlig, lydkvaliteten, jeg kan ikke holde ud at høre til den her video, fordi den lorte mikrofon, ikke? Og så begynder jeg faktisk ubevidst at komme til at få jer til ikke kunne lide mikrofonen, og så kan jeg ikke lide videoen, og så er det sgu ikke særlig smart. Det var jeg overhovedet ikke skulle nævne, at den er dårlig. Faktisk er den rigtig god mikrofon, hold kæft, den er awesome, ikke? Faktisk alene, at nu er den ikke tilsluttet, ikke? Men alene, at den er med billedet i den her video, det gør, at den her video bliver mange gange bedre. Altså, det er rigtigt. Så nu skal jeg have positive tanker om mikrofonen, så hver gang den er med, så føler jeg automatisk, at videoen bliver bedre, ikke? Altså hver gang jeg siger, at jeg optager den her video med den her mikrofon, så underbevidst, så bliver I bare glade, I får sommerfugle i maven, det er ligesom en lykkefornemmelse, i stedet for DNA, så har I smileys inde i hjernen, altså de bliver virkelig, virkelig happy fun times, ikke? Nu prøver jeg at lave sådan en hypnose på jer, det er værd at skulle lave sådan en video, sådan en hypnose med Christian, så prøver jeg ligesom at få jer til at falde i søvn. Der var faktisk en, der skrev til mig over Facebook her den anden dag. Han er ret vild med at bruge at falde i søvn til mine videoer. Hvilket er meget sjovt. Det kan man vel også bruge mine videoer til. Det er også, hvad jeg har nævnt det før. Men det synes jeg egentlig er meget fint, at man kan falde i søvn. Simpelthen. Hvor mange af jer sover nu? Hallo? Vågn op? Nå, hvad har jeg ellers? Sæsonkorten, mikrofon, højtaler. Nå ja, jeg har også fået nogle højtaler, fordi at jeg i 5 år, så har jeg haft nogle højtaler, hvor lyden i den ene side har været væk. Så hver gang der kom en awesome guitar solo, der gik over i den venstre højtaler, så var den bare væk. Hvilket har gjort, at min oplevelse af musik har været fuldstændig rædselsfuldt i flere år. Så nu har jeg så fået nogle nye højtaler. Nogle af de billigste, man overhovedet kunne få fat på, men nu i det mindste, så forsvinder guitar-soloen, ikke? Så det var altid noget. Så ja, jeg ved ikke, hvorfor I skulle vide det. Nu ved I det. Nu ved I, at når jeg sidder og hører musik, så kan jeg få guitar-soloen med. Altså, det er sgu awesome. Altså, ja. Hver nogen af jer sidder og tænker, hvorfor sidder jeg og ser den her video? Hvorfor følger jeg med i det der video? Forstår det ikke? Han sidder bare og taler om sin højtale. Hvorfor skal jeg sidde og høre med hans højtale? Det kan jo ikke nogen mening. Hvorfor slukker jeg for den her video? Hvorfor sidder jeg og følger med? Hvorfor har jeg ikke slukket endnu? Hvad kan han finde på? Hvad er det næste, han sidder og taler om? Ja. Og det er det sidste, jeg har skrevet på. Det vil jeg nok runde videoen af med. Og det var, at at jeg også ligesom prøvede, at jeg mangler en ny sætning, hvordan man skal formulere noget af det her. Men jeg havde en speciel oplevelse her, som jeg gerne vil fortælle om. Og det var også ligesom, jeg havde fået afslag fra Litterær Gestaltning, så den 2. juli, kan jeg se. Der var jeg ude i byen sammen med min ven Robert. Og for ligesom også ligesom at huske at leve, tage lidt ud, ikke? Og de der 3-4 udflugter om ugen, tage lidt ud, Christian. Mit år, jeg griber ind og siger, Christian, nu skal du ud, og i stedet for at sidde og kunne lure hende for meget. Og så mødtes jeg i Kongens Have med min ven Robert. Og det er sådan apropos det der med, at man skal gøre mere ud af det, man har i forvejen. Det, man overser, det skal man gøre noget ud af. Og så så jeg med ham der, så var vi inde i Kongens Have, og han havde sådan en telefon med. Vi sad og hørte nogle sange på hans telefon, From First to Last, Escape the Fate, af de gode gamle bands. Og så sad vi der og drak en øl, og det var sådan noget med, at kl. 6 om aftenen, så havde jeg bare ringet til ham,
sådan spontan og sagt, hey, Robert, vil du med ud i byen? Og sådan, ja, ja, selvfølgelig, vi mødes bare klokken 9 foran Netto, ikke? Og så tænkte jeg sådan, at det er egentlig vildt, at hver gang jeg ringer til ham, så er han der bare. Altså, det er ligesom, der er aldrig, jeg har aldrig nogen, som prøver at ringe til ham og sige, ej, jeg har ikke lyst i dag, eller nej, kan vi ikke udskyde det, eller andet. Hver gang jeg har ringet til ham, så er han der bare hver gang. Og nu har jeg kendt ham i 4 år, og så er han egentlig en meget god ven, altså, som jeg egentlig også ses med en del gange, ikke? Og så var vi der i Kongens Have, og så spurgte jeg ham ligesom, nå, Robert, hvordan går det så? Og så sagde han, jamen, jeg har fået Lego Star Wars til min PlayStation 3, som jeg sidder og spiller, og så har jeg købt alle de der, jeg har købt alle James Bond-film, der findes, og så sidder jeg og ser dem, ikke? Og så tænkte jeg, jeg skulle aldrig rigtig spille PlayStation 3 og det der Lego Star Wars, det har jeg kun set nogle andre sidde og spille i videoer på YouTube, så det kunne egentlig være meget sjovt at prøve det, og så gik det op for mig, gud, jeg har kun mødtes med ham i byen. Jeg mødte ham for 4 år siden i Kongens Have. Vi har aldrig mødt hængt ud med hinanden andre steder. Og så tænkte jeg, hvordan kan det egentlig være? Og så var jeg sådan, men Robert, kunne jeg komme forbi en dag, så kunne vi sidde og spille noget Lego Star Wars. Og bare sådan, ja, ja, det kan vi godt. Ja, helt sikkert. Og sådan noget. Og hvornår skal det? Om 2 uger, så kan du bare sagtens komme forbi. Så kan vi jo sidde og spise slik og drikke sodavand og spille Lego Star Wars. Måske se en James Bond-film, ikke? Så var sådan, ja, men hvorfor ikke? Og jeg var sådan, hvorfor har jeg ikke tænkt på det noget før? Ikke? Det er faktisk en rigtig god ven. Men vi ses kun, når vi er i byen. Hvorfor ikke gøre noget mere ud af det? Ses nogle andre anledninger? Hvordan har jeg kunne være så blind? Og det aftalte vi så tog jeg så ud til ham, og hvor vi mødtes ude på Amager, og så gik vi rundt og lige efter slik. I sådan en slikbutik, vi var ved at fare vild, faktisk. Vi endte med at købe sådan 1 kilo slik hver, eller sådan noget. Det var fuldstændig overdrevet. Sådan helt en ekstrem pose slik hver. Altså, vi fik kun spist en femtedel af det. Og så fik vi også købt sådan 2 liter energidrik hver, hvad fanden køber vi også? Vi køber med en helvedes masse, og du ved, han bor på sådan et bosted for psykisk syge, fordi han lider af Aspergers, så der er faktisk ret mange, der er sådan lidt efter ham, og han er også blevet sådan mobbet, og ikke rigtig føler, han passer ind nogen steder, og så bor han så der, hvor der er nogle pædagoger, der ligesom... hvor der er sådan noget fælles spisning om aftenen og det ene og det andet. Og faktisk de fleste af mine venner har diagnoser og psykisk syge. Det er bare, jeg tror faktisk ikke rigtig, jeg kender nogen. Jeg tror ikke, jeg har nogen ven, der faktisk ikke har en diagnose, når jeg tænker mig om. Men det er jo dem, jeg bedst hænger ud sammen med. Ligesom mig. Sindssygt mærkeligt, så er vi nået til fælles og kører bananen derfra. Men så tog vi så fra metroen og så ud til ham, og så halvvejs derhen, så var der en pædagog, der kom gående, og så sagde hun til mig, nå, du må være Christian. Så var jeg sådan, jamen, det er jeg da, og sådan noget, nå, ja, og hvad har I så købt ind? Og så, ja, nu har vi 10 liter sodavand ude hjemme hos Robert, og vi har 4 liter energidrik i det hele, og vi har 2 kilo slik, og vi har det ene og det andet. Og så kiggede hun på Robert, og ligesom klappede ham på skulderen, som, du lyder rigtig godt, Robert. På sådan en måde, som om han har haft det rigtig dårligt. Og så som om, jamen, det er jo godt, det er en positiv ting, det her, ikke? Altså, det lagde jeg bare lige mærke til. Og så kiggede vi så ind i hans bosted, og så stod der 2 dudes, og jeg vidste ikke, hvem der boede der, og hvem der var pædagog. Jeg kunne ikke kende forskel på, om jeg var psykisk syg eller ej, fordi vi begge to var awesome. Og så kom de begge to hen til mig, som det første, og sagde, nå, du må så være Christian. Og sådan, jamen, det er jeg, og sådan noget, ja. Og så ham den ene sagde, og Robert taler om dig hele tiden. Så vi har hørt en del om dig, alle historierne ude fra bylivet, ikke? Og Robert og jeg, vi har fandme også lavet en masse mærkelige ting ude i byen, og sådan noget med sådan en mærkelig historie. Jeg ved ikke, om jeg lige kan få en af dem ind, ikke? Men det er sådan virkelig, virkelig mærkeligt. Vi var på High Voltage, og så stod vi og talte med sådan en pige, der havde korset på, og så virkelig sådan nedringet. Og jeg var sådan mega distraheret, fordi hun var mega lækker. Og så stod vi bare og talte sammen om et eller andet, ikke? Og så gik Robert og jeg ind på High Voltage og hang ud der. Og så gik vi ud igen, så stod vi i garderoben, og så var hun der. Og så stod vi og talte lidt med hende, og så var jeg bare pissestiv. Så sagde jeg til hende,
Undskyld, men altså, jeg kan virkelig ikke. Jeg har svært ved at koncentrere os om vores samtale, fordi at jeg mener, der er jo dejlig udsigt, du ved, ikke? Du ved godt. Altså, det var ligesom, jeg har bare lidt svært ved ligesom helt at koncentrere mig, men jeg tænker bare på, at måske hvis Robert og jeg ligesom fik afløb for vores ligesom trang til ligesom at kigge ned, du ved, ikke? Altså, så kunne det være, at vi ligesom kunne få det ud af hovedet, og vi så ligesom kunne genoptage samtalen efter, lad os sige, 30 sekunder, hvor vi bare stiger, og ligesom så får vi afløb for det, ikke? Fordi jeg vil smadret gerne tale med dig, men det er bare svært, altså, så vi ligesom kan få afløb for at stige ned i kavalergangen, ikke? Så kunne vi måske tale bedre sammen bagefter, ikke? Og så gik hun med til det, og det var så vildt akavet. Ej, det var akavet, jeg spurgte, men det var bare, det var en mærkelig situation. Så stod jeg sådan, ja, Robert, så stiger vi bare. Så stod vi sådan 30 sekunder, mens jeg talte, ikke? Og så stod jeg og kiggede op på ham, og så var vi sådan nikket til hinanden, ikke? Og så gik vi udenfor, og så sagde hun så, ja, det er min kæreste, der sidder derovre. Og så var jeg sådan, nå Robert, så skal vi vist ind igen, hva? Så var jeg bare sådan, flygt, ikke? Men, altså, jeg havde bare sådan, hvad fanden spørger om sådan noget? Må vi få lov til at stige i 30 sekunder? Og så fik vi lov, ikke? Vildt mærkeligt, altså, virkelig, virkelig mærkeligt, men det fik vi lov til, det var ret sjovt. Så det er sådan en historie, jeg ligesom kunne fortælle videre, ikke? Og det ene og det andet. Og så Robert, han havde fået sådan en vandpibe, og så skulle vi have hjælp af ham, den ene, der boede der. Jeg kan ikke huske, hvad han hed. Måske Peter eller et eller andet. Ikke Peter for Lisi. Jeg kan ikke rigtig huske, hvad han hed. Ulrik eller et eller andet. Ja. Men han hjalp os altså med at få renset den der vandpibe der og sætte den i gang. Og så skulle han til at gå. Og så sagde han til mig, men Christian, det er altså rigtigt, at Robert altid taler om dig. Og så var jeg sådan, okay, hvor længe har han gjort det? Ja, siden han flyttede ind. Nå. Okay, når Robert, hvornår flyttede du ind? Ja, det var sådan 3 år siden, ikke? Nå. Og så gik han så ham vendt der, og så sidder jeg tilbage. Nå, han taler altid om mig. I 3 år? Og så sad jeg så der, og vi sad og så nogle film sammen, og spiste med slik og sådan, og så spurgte jeg, men Robert, hvad laver du egentlig? Så nå, men han er så syg, psykisk, han har fået førtidspension i en alder af kun 23, og det er jo virkelig svært at få førtidspension, så han har det ikke særlig godt. Men det er også fordi, han er på førtidspension, så han er ikke så meget at lave. Han har ikke noget arbejde, ikke noget skole, så det vil sige, at han sidder faktisk bare derhjemme hele tiden. Og det eneste tidspunkt, han tager ud, det er, når han ses med mig, når vi er ude i byen sammen. Og han har også sagt nogle gange, at han tager i Kongens Have, at han tager i byen, hvor jeg ikke er der, men så har han ikke rigtig nogen at tale med, så går han bare rundt helt for sig selv og der ligesom føler sig sådan lidt ensom og sådan noget, ikke? Så hver gang jeg er i Kongens Have, og hver gang jeg er med, så bliver han bare sindssygt glad, fordi vi er ligesom Batman og Robin, ikke? Altså, vi går altid rundt sammen, og det er måske mest mig, der tager hen og taler med pigerne, og så følger han ligesom med, og så siger han, det er min ven Robert og sådan noget. Og så, altså, vi hygger os rigtig meget derude. Vi scorer aldrig, vi kan ikke finde ud af det. Vi er røv dårlige til det. Hver gang vi er sådan, vi scorer aldrig, Robert, nej, det gør vi ikke. Og sådan, vi har aldrig scoret, men vi prøver at tage ud og hygge os det ene og det andet. Ikke? Men så når jeg ikke er der, så, hvis han så er i Kongens Have, så går han bare lidt rundt for sig selv og ude i byen, så der er ikke rigtig nogen. Og i hans hverdag, så står han op. Når en af pædagogerne banker på en dør og siger, så er der aftensmad, ikke? Så står han op klokken 6. Og så sidder han der. Han bliver også lidt drillet af nogle af de andre på det der bosted der, lidt efter ham og sådan noget, og kalder ham navne. Så han sidder for det meste bare inde på sit værelse og sidder og ser film. Han har ikke nogen computer, så han sidder bare og ser de samme film flere gange. Han har sådan en lille DVD-samling over i hjørnet. Og sidder bare og ser de samme film hele tiden. Og så er han heller ikke så mange, han ses med sådan venner, så det er mest mig. Der er også nogle andre, han ses med og sådan noget, men det er mest mig, han ligesom ses med. Og det var bare det der med, så sad jeg bare der og ligesom hørte ham fortælle om det, ikke? Og så, det var, jeg havde ingen anelse om, jeg betød så meget for ham. Altså, det var bare, jamen, vi ses jo, det er ligesom det ene og det andet, ikke? Og så lige pludselig sidder man bare der, gud, jeg betyder bare vildt meget for ham. Jeg var måske i virkeligheden hans bedste ven, ikke? Altså. Og så sidder jeg ligesom bare der og tænker, ej, det var så nederen, ligesom jeg har fået alle de her afslag fra forfatterskolen, og der er alle de her ting, der ikke er lykkedes for mig, og der ligesom er, at jeg vil ligesom gerne blive ligesom anerkendt for min digte, ikke? Og så har jeg fuldstændig overset den betydning, jeg har for ham, ikke? Altså, det havde jeg, det anede jeg ikke,
Altså, det er jo også bare det, men man kan jo ligesom, nogle gange når man føler sig ligesom depressiv, så går man ligesom bare rundt og føler, at man ikke har nogen værdi. Man føler lidt magtesløs eller utilstrækkelig. Man føler ikke, man slår til som individ, som menneske. Man føler ikke, man har noget at byde ind med. Ikke? Man føler bare håbløs. Jeg kan ingenting. Jeg duer ikke til noget. Jeg kan ikke noget. Jeg sidder bare her og kommer aldrig til at lykkes. Jeg kan ikke noget, du ved. Ens selvtillid er bund, ikke? Ens selvværd. Der er stukket hul i det, ikke? Altså, det bløder bare, det går helvedes til, ikke? Og sådan kan jeg jo godt gå rundt og have det, og ligesom føle, at jeg kan sgu ikke rigtigt det. Altså, det er ligesom, måske ikke så meget mere, som jeg har haft det, men det dukker stadigvæk op. Altså, sådan en følelse af utilstrækkelighed, ikke? Og så ligesom, jeg sidder der og taler med Robert, og så ligesom, gud, jeg betyder vildt meget for ham, ikke? Altså, så var jeg bare sådan, nå, og så har jeg jo ikke, jeg kan nærmest ikke tillade mig at sidde og være trist, når jeg har sådan en god ven, og jeg også betyder meget for ham, så må jeg hellere se sådan noget mere. Og så sad vi, det var meningen, jeg skulle hjem klokken 1. Og så endte jeg med, det var meningen, jeg skulle hjem klokken 5, og så var jeg sådan, okay, min døgnrytme er smadret i forvejen, så lad os bare sidde og se nogle flere film, så var vi brain dead. Og sådan lidt forskelligt der. Og så om formiddagen, så gik vi bare rundt, og Beto var helt høje på det der energidrik, og var bare sådan helt for meget sukker og sådan noget, og så skulle han lige se, hvem er pædagogen, der var på arbejde, så var det en, der hed Finn, og så da Robert gik ind på kontoret, så kiggede Finn sådan lidt dovent op på Robert, og så da jeg trådte ind, eller da han ligesom fik øje på mig, så rejste han sig op med det samme og sagde, jamen du må så være Christian, fordi de vidste alle sammen, hvem jeg var, fordi jeg ligesom, det var mig, som Robert udelukkende talte om, ikke? Så hvis der var en i selskab med Robert, så måtte det jo være Christian, jo. Så det var, han havde bare fortalt alle på den der afdeling eller bosted om, at jeg skulle komme forbi, og vi skulle sidde og se nogle film sammen, ikke? Det var helt, det var virkelig sjovt. Jeg følte mig ligesom en celebrity eller sådan et eller andet, ikke? Det var sådan helt, og alle vidste bare, hvem jeg var og sådan noget, og de var, ham der Finn var virkelig flink at tale med og sådan. Så vi skulle egentlig, Robert og jeg, vi skulle egentlig afholde en filmaften her i september, men det er ikke rigtig blevet til noget, fordi min far døde der for næsten en måned siden efterhånden. Og så er jeg bare ligesom aflyst af de fleste af mine aftaler, og så kom til at sidde her. Jeg sidder en del herhjemme igen, og så noget af det vigtige for mig ved at lave den her video, det er for lige at minde mig selv om, at 3-4 udflugter om ugen, så jeg kommer ud 10.000 skridt om dagen, dagens gåtur, og ligesom værdsætte det, jeg har i forvejen. Så jeg skal selvfølgelig også ses med Robert og se nogle flere film sammen med ham. Vi har endda også talt med en anden ven, jeg har, der hedder Julian, om han skal join os, fordi han sidder også bare derhjemme hele tiden. Så jeg prøver, så alle dem, der sidder derhjemme hele tiden, prøver at ligesom at samle sammen, skal vi sidde og se nogle film. Så nu har jeg fået lidt af en mavepuster, efter at min far døde, og der er også virkelig meget, jeg kan sige om det, men det har jeg ikke lyst til lige nu. For mig handler det om at gå tilbage i tiden, backtrack, og så ligesom indhente alt det, jeg mangler at sige, for at nå frem til nuet. Men ja, nu prøver jeg så småt at se lidt fremad, og komme back on track, komme tilbage på sporet her, og huske mig selv på, at det handler om det der med 3-4 udflugter om ugen, og 10.000 skridt om dagen, skrive en time om dagen, læse en time om dagen, og ligesom komme ind i rutinerne, og komme i gang igen. Så det skal jeg også lige minde mig selv om. For jeg synes egentlig, det var nogle meget gode tanker, i forhold til ligesom at holde sig selv i gang. Jeg ved også, det bliver også meget hårdt at gå ud på Gladiatorskolen. Jeg talte med en, der hedder Mads Kram, som går der nu, og det er jo mødtes. Man mødes 7 gange i løbet af et år, og man mødes i sådan en forlænget weekend, der det var 4 dage, så man mødes 7 gange 4 dage, ikke? Hvad er det? Er det 28 gange? Så han sagde til mig, at de har mødtes 28 gange, må det være, ikke? Og der har aldrig været en, som er taget hjem uden at græde. Der er altid en, hver dag, der er taget hjem og har grædt. Der er gået i gang med at græde på vej hjem, fordi det har været så hårdt, men bare kritikken har været helt overvældende for ham, læreren Hans Otto Jørgensen. Ikke? Så det er ikke en badeferie, jeg har booket billet til. Så det er ikke bare sådan, nu er jeg kommet ind på en forfatterskole i 10. forsøg, det er rigtig fedt, men nu skal jeg også snart ligesom se konsekvenserne af det. Nu skal jeg også selv blive pisket og slagt ude på den skole der. Så det er ikke bare sådan en automatisk glædesboost. Det var jo fedt at komme ind, men
nu bliver det snart hverdag, ikke? Nu skal jeg, nu finder jeg ud af, hvad det vil sige at gå derud, og åbenbart er det virkelig, virkelig strengt og hårdt, siden at der altid er nogen, der græder på vej hjem, ikke? Så jeg kan også se, at det faktisk også har været meget brugbart, ligesom at lave alle de her idéer og forslag til, hvordan jeg kan komme igennem det, også sådan konstruktivt, ligesom med den her mikrofon, der indtil videre har fucket pænt meget op. Ej, det er en rigtig god mikrofon. Nu kan jeg se, nu bliver jeg glad, ikke? Nu tager jeg billedet ind. Nu nævner jeg mikrofonen. Jeg tager mikrofonen ind i billedet igen, så bliver jeg automatisk glad. I kan mærke, at der er sådan nogle smileys, der begynder at hoppe rundt ned i bunden af hjernen på jer, eller under hjernebarken, eller et eller andet. I kan mærke, at det kilde for kuldegysninger nu. Jeg burde virkelig blive hypnotisør eller noget. Jeg tror jeg virkelig, min YouTube-kanal kunne blive en kæmpe succes, hvis jeg bare sidder og hypnotiserer folk og sådan noget. Nu begynder jeg at gå ind på... Nu går jeg ind og bestiller min nye digtsamling. 100 kroner for væk søvngængerne. Nej, den har jeg heller ikke nævnt. Fuck! Fuck, der er så mange ting, jeg ikke har sagt det. Altså, det er helt vildt. Ja, virkelig. Ja, det kan jo lige, at det er udgiver en ny digtsamling her den 30. september. Jeg har fået prøvebogen. Jeg har faktisk fået 2 prøvebøger. Det vil jeg også lave en hel video om, der bare handler om, om de her prøvebøger, og hvordan processen med at skrive digtsamlingen har været, og hvor meget jeg ser frem til, at den bliver færdig og sådan. Så der er så mange videoer, jeg mangler at lave. Og det her, det har været mit forsøg på lige at backtrack og ligesom prøve at komme tilbage på sporet, og så forhåbentlig kan jeg lave nogle flere videoer. Fordi det er jo også meget sammen med min video hænger også meget sammen. Det hænger meget sammen med, min video hænger sammen. Men ligesom noget, jeg fortalte om for et halvt år siden, dukker op igen, eller der er nogle videoer, der i træk handler om ligesom der er en rød tråd. Så det vil sige, at hvis jeg lige pludselig, der er nogle videoer, jeg mangler for lavet, så der er et stort hul, så kan jeg ikke tale om det næste, fordi jeg ligesom mangler noget. Det er ligesom med Pokémon. Man kan ikke få en Charizard, før man først har haft en Charmeleon, ikke? Altså, det er ligesom, man kan ikke bare udvikle en Charmander til en Charizard. Det er også en video, jeg gerne vil lave faktisk, der udelukkende skulle handle om Pokémon Go. Og den har jeg heller ikke fået lavet. Altså, ej, kæft, man, det er et helt arsenal af videoer i mit hoved, som jeg ikke har fået lavet. Også psykopat-psykiater-videoen, den har jeg heller ikke fået lavet. Der er så mange videoer, jeg mangler at få lavet, men jeg har virkelig været lidt på pause her i juli, august og starten af september. Men nu vil jeg prøve at komme lidt back on track igen, altså forhåbentlig. Så, men nu, den her video plus den første, jeg lavede, det var nok en del tid, så det kan være, at det er nok for nu, og så ses vi igen om 3 måneder. Jeg ved jo ikke, om hvornår folk bliver trætte af mig. Jeg håber, at jeg ikke er. Jeg er faldet i søvn nu. Hvor mange er tilbage? Så ja, men I må have det godt, du er altså derude. Nå ja, den sidste ting, der står på min liste, det var, at jeg også mødtes med min ven Anders tilbage i torsdag den 7. juli, mødtes med min ven Anders nede i Køge. Og det er, fordi jeg havde sådan en helt retrospektiv periode, hvor jeg først vendte tilbage til Islev skole og gik rundt og talte der, den video, jeg lavede. Lagde ud i starten af juli, og så tog jeg faktisk tilbage til min barndomsby Køge og mødtes med min barndomsven Anders, som jeg har kendt siden sådan vuggestuen eller et eller andet, hvor vi gik rundt sammen, og der tog jeg også mit kamera med, for jeg tænkte, det kunne også være sjovt at filme lidt der, men der var ikke lige kemien til at gå rundt og filme. Men ham mødtes jeg også meget, mødtes jeg med at gå rundt og tale med, og det var også en stor oplevelse. Jeg mødte hinanden igen efter... Sidst vi så hinanden var tilbage i 2009, og før det var 2005, så det er også ligesom sjovt at sidde og tale om de gamle ting. Så det er også noget med at sidde og mødes med nogle forskellige mennesker, og ja, få genoptaget nogle ting. Nå, men I må have det godt derude, og jeg tror ligegyldigt hvilken situation man er i, så handler det om at få det bedste ud af det, altså... Man skal, selv når det går ned, må man skabe nogle små succeser. Og det var lidt det, jeg ligesom gjorde med, at jeg forventede, at det ville gå fuldstændig galt. Og hvordan kan jeg så komme igennem det? Og så er det lidt mærkeligt, at nu kom jeg sgu ind, og så kan jeg faktisk også bruge det til noget af det her. Så det vil jeg bare lige anbefale, at der er altid et eller andet, man kan forholde sig til. Gør brug af. Et eller andet, man kan lade sig inspirere af, selvom det hele er noget lort, så der er alligevel et eller andet, man kan klamre sig til, der kan, man kan bruge som inspiration, eller man kan synes med noget, man synes er sjovt, osv.
For eksempel også det der med at tage ind og se fodbold, ikke? Det er jo ligesom, der er mange, der har det meget mere med, hvis man er digter og skriver digte som en højkulturel, så skal man kraftedeme ikke beskæftige sig med sådan noget lavkulturelt pis, som at tage ind og se fodbold. Det er alt for, det er sådan noget for pøblen, det er sådan noget for almindelige mennesker, men det at være digter som et ophøjet individ, så man ikke som pøblen, men er noget specielt, ikke? Og sådan har jeg også selv gået rundt ligesom, og tænkt, om Mikael Strunge var rigtig awesome. Jeg kan ikke forestille mig, at Mikael Strunge tager ind og ser en fodboldkamp, noget der er så almindeligt. Men der har jeg været nødt til at erkende over for mig selv, at på nogle punkter er jeg sgu ret almindelig, og nogle gange handler det om, at jeg bare får det maksimale ud af de simple glæder. Jeg kan huske, at tilbage i 2010, der sad jeg og chattede med en pige over MSN, og det var under VM i fodbold. Og der sad jeg også ligesom, at hun havde læst nogle af mine digte og sådan, og så sad vi og skrev sammen over MSN. Og så lige pludselig skrev jeg, jeg er nødt til at smutte nu, jeg skal se Holland, Theo, Portugal, tror jeg det var. Og så sagde hun så, ej, ser du fodbold? Jeg troede, du sad og skrev digte og sådan noget. Ja, men min mor er fra Holland, så nu skal jeg lige se dem, Theo, Portugal, ikke? Jamen, vi ses og sådan noget. Og så tror jeg, hun blokerede mig eller sådan noget. Altså, hendes billede af mig, som den ophøjede digter, den illusion blev fuldstændig knust af, at jeg godt kan lide fodbold, ikke? Men det handler ikke om, at det ligesom lever op til en forestilling eller sådan en idé, man har om sig selv, men man skal være sig selv. Så der må man også have sådan en personlig selvransagelse og finde ud af, hvad kan man egentlig godt lide? Altså, så må man prøve at gøre det. Altså, hvis man kan blive glad af at se fodbold, så se noget fodbold. Altså. Og hvis der er nogen, der synes, at man er mærkelig, fordi man gør det, så det er dem, der er mærkelige, fordi de synes, du er mærkelig. Altså, så det er dem, der er mærkelige. Så det handler bare om at undersøge sig selv. Jeg tror heller ikke bare, at man er sig selv. Jeg tror, at man hele tiden skal undersøge, hvem man er, og hele tiden lægger nye lag til, og man hele tiden ligesom opdager sig selv, opdager nye sider af sig selv. Så det er ikke bare det, man siger, nu er jeg blevet, hvem jeg er. Nu er jeg mig selv. Jeg tror hele tiden, man mere og mere bliver sig selv. Men jeg tror også, man kan blive mindre af sig selv, ved at man gør nogle af de ting, man ikke har lyst til. Og man hænger ud med nogle mennesker, man ikke har lyst til at ses med. Og man gør noget, som der egentlig ikke rigtigt er det, man er. Så tror jeg, at man kommer væk fra sig selv. Men hver gang man opdager, det her det kan jeg godt lide at lave, jeg kan godt lide at gøre den her ting, jeg kan godt lide at hænge ud med den her type menneske, jeg kan godt lide, jeg har opdaget det her om mig selv. Det tror jeg, det handler om i ens personlige udvikling gennem livet. Hele tiden at opdage nye sider af sig selv, hele tiden finde ud af, det vidste jeg ikke om mig selv. Fordi man ved ikke alt om sig selv, og det er først, når man ved det, at man for alvor kan gå i gang med at udforske sig selv og tilværelsen, tror jeg. Så jeg glæder mig til at finde ud af, hvad det næste er, jeg finder på. Ja. Og den her video er sikkert blevet alt for lang. Det er nok en god idé, at jeg cuttede dem op i to. Men have det godt. Vær jeg selv i det omfang, at I bliver ved med at undersøge jer selv hele tiden. Undersøge jer selv, det er bare sådan en kropslig undersøgelse. Okay, nu bliver det sgu mærkeligt at undersøge jer selv, men jeg synes bare, det lyder sådan en undersøge jer selv. Det var sådan, hvad fanden laver jeg til mine videoer? Jeg er i gang med at tage en selfie der. Og det var lige en reference til en af mine andre videoer. Det er det, jeg siger, at alle mine videoer hænger sammen på sådan en mærkelig måde, alle de der. Okay, jeg må hellere bare stoppe. Sluk. Vi ses. Ha' det godt. Pas godt på jer selv. Pas godt på hinanden. Og så lige fælles kram. Hearts. Au revoir. Så gensyn på fransk. Ja. Hej.